Bringer I møde Nykøbing i morgen, der har desværre ligaen, men de har overrasket pokalen, hvor de blandt andet vinder OB og spiller en god kamp mod Sønderjyske. Hvad tror du, det bliver for en kamp? Det er jo gerne en kamp, vi skal ud og dominere på hjemmebane her. Nu havde vi min første kamp, hvor vi var gode store dele af kampen, men desværre smed det til sidst. Så vi skulle ud og komme masse på kuglen, og det er jo holdet, der har det svært, jo, men så måske er inde i en lidt bedre periode, men jeg ser gerne, at vi slår. I mødte den der, som du siger, i første runde, hvor det blev 2-2. Føler du, at I står bedre som hold nu? Ja, jeg føler specielt, at vi er blevet mere samspil hold. Og ja, første gang vi havde, var jeg jo en masse nye, så jeg føler, at vi har rykket os.